40% af Rødekildes elever ryger. Vi er sat på sagen om, hvorfor de ikke smider deres skodder i skraldespanden. Rektor er meget utilfreds med sagen. Jeg vil nu opløse mysteriet. For hvad? For at ryge og smide din skodder ved siden af skraldespanden. Men jeg har ikke røget. Lav duftigt ånde. Ej, det er i hvert fald ikke nikotin. Den mistænkte var ikke skyldig. Jeg gider ikke være mistænkt. Hvordan har du det så med at være mistænkt? Jeg har det selvfølgelig ikke særlig godt med det. Jeg synes, at det er ydmygende at blive anklaget for noget, som jeg godt ved selv, at jeg ikke har gjort. Hvordan føler du, at manden skulle have gjort, i stedet for at smide skødet ved siden af skraldespanden? Altså, jeg mener selvfølgelig, at han skulle have smidt ud i skraldespanden, i stedet for at svine vores skole til. Sagen er ikke blevet opklaret. Hvis du har informationer, som vi kan bruge til at oplyse mysteriet, skal du ringe til Rødekilde Gymnasium på 70 12. Ring til politiet nu, sig at vi stjæler, og mine venner de hæler, og det hele er godt. Kald på politiet. Rektor er meget utilfreds med sagen. Fuck! Hvordan har du det med at være mistænkt? Jeg har det ikke særlig godt med det. Jeg føler lidt, at jeg er blevet udsat. Fordi, au! Og så kigger Mande på dig sådan her. Og så begynder Mande at løbe efter dig. Så I står her. Hvorfor skal I? Nej! Nej! Jeg har taget sagen for at finde ud af, hvad der er sket. Hey! Du der! Stop! Ej, for